Jeg tog en uddannelse som ID Life Coach. Som jeg sådan har fortalt tidligere, så når man mister et barn, er der så mange andre elementer, der kan komme ind og forstyrre den her soveproces, man nu går i gang med. Relationerne er ikke de samme mere. Jeg havde så en oplevelse af ikke at være et aktiv for andre mennesker mere, men være en belastning. Blev sådan lidt menneskesky. Der er mange ting, der fik mig væk fra soveprocessen. Og så vil sige også den her... Man oplever også ofte skyld i en eller flere omgange sådan i hele processen med at komme sig efter at have mistet et barn. Skyld, skam. Det har også tendens til at prikke meget til de her, hvad end du har en dårlig selvfølelse, hvad end du har dårlig selvtillid, eller har eksistentielle temaer, at du egentlig har sådan en grundlæggende mistillid til omverdenen, eller bange for døden osv. Når du mister et barn, så bliver hele det her sat i spil. Der er så forfærdeligt mange ting, man skal forholde sig til, udover at man sørger og sørger og sørger. Og efter at have læst det har bestyrket mig, at jeg for nylig læste en undersøgelse, der siger, at os, der har mistet et barn, vi har 4 gange så høj risiko for at dø inden for de første 15 år, efter vi har mistet barnet. Og det får mig til at tænke, eller får mig til at blive interesseret i, hvad er det, der sker med os, og hvad gør vi, når ulykken rammer os så hårdt? Og det, jeg kan gøre som ID Life Coach og spirituel mentor, det er, at jeg vil sige først og fremmest, i kraft af, at jeg også har mistet et barn, jeg vil sige, erkende den smerte, det er. Tag den rene smerte, og erkende, hvad det er. Altså, find noget kærlighed til dig selv, og noget omsorg for dig selv, som kan ruste dig lidt til det, du nu skal igennem. Og jeg vil sige, men jeg kan roe med dig. Det skal sætte ord på, leve det igennem, ikke? I første omgang. Og så kan man bevæge sig hen i retning af at acceptere det, der er hent. Og så tænker jeg også, at adskille tingene. Den her vrede, man kan opleve både til familie, men også til Gud, til verden. Sanse dig, der har mistet, lidt dybere, end du selv magter i den situation. Fordi, jeg vil sige, ofte er man bare følelser. Vrede, sorg, elendighed på én gang. For jeg tænker også, hvis jeg kan... Hvis jeg kan ledsage dig sådan i... Jeg synes at få et lille glimt af, hvad der kan gemme sig, når vi bearbejder smerten. Få et lille glimt af hvad skal vi sige, der er spørgsmål og svar at finde, når vi går ind i smerten. Og for mig har det været stort og smukt at mærke den kærlighed og svar på mine drømme, der også har været ved at komme ud på den anden side af smerten. Fordi ved at se smerten i øjnene, så er jeg faktisk ja til livet, ikke? Og det er en forbandet opgave, fordi vi har jo ikke lyst til det. Det gør så forbandet ondt. Men der er mening i det.